I anledningen af udgivelsen af en Danmarks historie i 2021, skrevet af historikere ved Aarhus Universitet, skal vi snakke om historiografi, altså det at beskæftige sig med historieskrivningshistorie. Men jeg ved, du synes, vi skal starte et andet sted, nemlig i forordet til denne her 16-binds Danmarks historie fra omkring 1990. Ja, da Olaf Olsen skulle skrive sit forord til Gyldendal og Politikens Danmarks historie, det er den, der i daglig tale kaldes Polygylden, så valgte han de to billeder her. Og prøv at se. Altså, det skal vise, hvordan ægtedpigen fra bronzealderen så ud, men de er jo unægteligt noget forskellige. Og det ene her er fra 1930'erne, og det andet fra 60'erne. Ja, dragten den er jo den samme, men alligevel så virker billederne meget forskellige. Ja, altså, man mærker tydeligt forskellige holdninger til, hvad kvinder er og kan være. Og det påvirker også, hvordan fortidens kvinder bliver fremstillet. Og det er i det hele taget det, man kunne kalde en historiografisk pointe. Så ligegyldigt om historikere de skriver eller med billeder illustrerer fortiden, så den måde, de gør det på, det er præget af deres samtid og deres holdninger og deres opfattelser. Så når man anlægger et historiografisk perspektiv, så er det noget med at medtænke, hvordan fremstillingen af historien er forankret i den tid, den er blevet til i. Ja, og måske er det særligt tydeligt i billedlige fremstillinger. Altså vi kan prøve eksempelvis at se på det her. Det er en såkaldt anskuelsestavle til skoleundervisning. Og der ser man missionæren Ansgar, der underviser nogle drenge i kristendom. Og det er jo noget, der handler om 800-tallet, men når man kigger på billedet, så lærer man jo også nok så meget om den tid, hvor billedet blev produceret, altså det sene 1800-tal. Det er jo den tids undervisningsidealer, man ser her, hvor drengene læner sig tillidsfuldt op af deres lærer. Og den måde at analysere her et billede på, den skal man så også bruge, når man læser skriftlige fremstillinger. Vil det så sige, at når jeg læser i denne her, eller en hvilken som helst anden Danmarks historie, så kan jeg både blive klogere på de tider, som der bliver behandlet i bogen, men også i den samtid, den er blevet skrevet i? Ja, lige præcis. Og det er derfor, det er så vigtigt at have det kritiske blik med. Og det svarer jo også til det, vi gør, når vi har med historiske kilder at gøre. Der skal vi spørge, hvem er afsenderen, og hvorfor blev det skrevet, og hvor god er den til lige det, vi er interesseret i. Og på samme måde, så må vi med de skriftlige historiske fremstillinger jo spørge os selv, hvordan er de her tekster blevet præget af den historiker, der har skrevet det, og historikernes tid. Jamen lad os gå ned og se på nogle Danmarks historier. Ja, lad os gøre det. Der er blevet skrevet Danmarks historier gennem århundreder, og de historiske værker har til enhver tid været præget af de personer, der skrev dem, og den kontekst, de blev til i. Omkring år 1200 skrev Saxo Grammaticus den første samlede fortælling om Danmark, som handlede om danernes og ikke mindst de danske kongers bedrifter. Værket var nemlig et stykke politisk bestillingsarbejde, der blandt andet skulle retfærdiggøre den magtpolitiske situation i landet på Saxos egen tid. Sidst i 1500-tallet skrev adelsmanden Ejl Huitfeldt en serie af Danmarks krøniker. Og nu var det pludselig det vigtige samarbejde mellem konge og adel, der var i fokus. Og i 1700-tallet forfattede den kongetro Ludvig Holberg en stor Danmarks riges historie, der fremhævede enevælden som en fornuftig og retfærdig samfundsindretning. Allerede i middelalderen bliver der altså skrevet Danmarks historie. Men på hylden her, der fornemmer vi, at det måske for alvor er 1800-1900-tallet, at genren tager form. Ja, det er i 1800-tallet, at Danmarks historien som genre får gennemslagskraft. På det tidspunkt var der i samfundet en stor interesse for det nationale, og der var en dyrkelse af folket. Så da den unge C.F. Allen, der tilhørte den nationalliberale bevægelse, i 1840 udgav sin håndbog i Fædrelandets historie, så var det simpelthen skrevet ud fra det historiesyn. Så Allen fortæller om et dansk folk, der i middelalderen i sin kerne bestod af frie og lige bønder, der så blev undertrykt af både kirke og kyniske herremænd, men som efterhånden, også hjulpet af kongen, begyndte at rejse sig med landboreformerne og stavnsbåndets ophævelse, så på vej mod stændermøder og demokrati. Og den måde at se historien på, det kommer også til at præge, hvordan han også skriver om forskellige begivenheder. Og vi kan jo tage et eksempel her, stavnsbåndets ophævelse i 1788. Således udryddes for evigt et onde, der havde påtrykt den danske bondestand trældommens mærke. Efter mange tunge århundreder af undertrykkelse og fornedrelse, trådte bonden ind i det 19. århundrede, for som en fri og hæderlig statsborger at begynde en ny tilværelse under vilkår, der aldrig havde været så gunstige siden folkefrihedens dage. Hvad er det så, der er særligt ved den måde, Allen skriver historie på? Jamen det er blandt andet, at den er båret af den her tanke af
bønderne som kernen i det danske folk. Og så en opfattelse af historiens gang som nærmest sådan bueformet, altså fra oprindelig lighed og frihed, dybt ned i en bakkedal af fornedrelse og undertrykkelse, og så op igen på vej mod ny frihed og lighed. For C.F. Allen var formålet med fædrelandshistorien klart. Gennem den nationale fortælling skulle det danske folks nationalfølelse styrkes. Det potentiale var han ikke ene om at se i genren. I løbet af 1800-tallet blev historie et helt centralt fag i skolen. Inden for kunsten blev begivenheder og helteskikkelser fra Danmarks historien yndede motiver, som her på Vilhelm Marstrands portræt af Christian den 4. på trefoldigheden. Og da historikeren Adde Jørgensen i 1882 udgav sin store salgssucces 40 fortællinger af fædrelandets historie, var det for at fastholde danskheden i den nordslesvigske befolkning, der efter krigen i 1864 var kommet under tysk styre. Med professionaliseringen af historiefaget og større købekraft i samfundet, blev der i 1900-tallet udgivet den ene store Danmarks historie efter den anden. Og de monumentale bind, svøbt i læder og dekoreret med forgyldninger og rigsvåben, taler deres eget tydelige sprog om den vægt, genren blev tillagt. Var der så typisk enighed inden for en generation om, hvordan Danmarks historien skulle skrives, eller var der også uenigheder? Altså, der har løbende været diskussioner og masser af kamp om genren, netop fordi den er så vigtig. Altså eksempelvis, da historikeren Erik Arup skulle skrive sin Danmarks historie, så gjorde han det med stor vægt på det danske folks arbejde, og altså meget social og økonomisk historie, og vægt på interessemodsætninger mellem samfundsgrupperne. Og det skete så i modsætning til det, der hedder det danske folks historie, der var skrevet ud fra lidt mere konservativ, konsensusorienteret tilgang, hvor godsejere og bønder sammen virkede for den danske nation. Og hvordan så det så ud for eksempel i 1970'erne? Jamen, på det tidspunkt, der stod marxismen jo stærkt på universiteterne. Og der skrev blandt andet her Benito Scoccozza sit bind om feudalismen, som led i klassekampen i Danmarks historien. Og det var jo så en historie båret af et marxistisk historiesyn. Lad os tage et eksempel her om enevælden. Enevældens indførelse blev således feudalismens redning, og over- og handelskapitalisternes forvandling til feudale godsejere styrkede enevældens klassegrundlag. Enevældens indførelse var ingen revolution. Det var et militærbureaukratisk statskup, der tjente til at løse modsætningerne mellem et storborgerskab på vej over i godsejerens rækker og de gamle godsejere. Ændringen var ene den, at et lukket adelsvælde blev afløst af et bredere godsejervælde. Og det førte sig til, ifølge Scoccozza, citat, en stadig mere skærpet udbytning og undertrykkelse af bønderne. Hvad er det så helt konkret, at Scocozzas marxistiske ståsted gør ved hans måde at forstå og fremlægge enevælden på? Ja, altså han kobler jo enevælden til feudalismen som en produktionsmåde. Han ser på klasseforholdene, og han er meget optaget af det her med, om det nu var en rigtig revolution. Er de her diskussioner så fortsat? Ja, det er de, men de har også ændret karakter undervejs. Altså i 1996, der udgav historikeren Søren Mørk den her, han kaldte den sidste Danmarks historie, og mente jo, at det måtte være den sidste i lyset af, at nationalstaten stod for fald med EU og globaliseringen. Men sådan kom det ikke til at gå. Der er jo kommet flere siden. Og det er jo ikke tilfældigt, at Danmarks historien fra Aarhus Universitet hedder en Danmarks historie, eller en Danmarks historie. Fordi der er jo, ja, som sagt, hele tiden kommer flere. Og i lyset af det kan man jo se tilbage på den, der kom fra DR i forbindelse med tv-serien med Lars Mikkelsen, som fortæller, at den blev kaldt Historien om Danmark. Og det er jo måske i lyset her af det historiografiske en noget farlig titel, fordi der vil jo altid være flere Danmarks historier. Men når alt kommer til alt, hvor stor en forskel gør det her så egentlig? Altså er det bare et spørgsmål om en overskrift er i bestemt eller ubestemt artikel, eller er det mere grundlæggende? Jamen det gør en kæmpe forskel. Altså der er jo simpelthen emner, der fylder meget i nogle fremstillinger og næsten er væk i andre. Og det handler om grundlæggende sammenhænge og hvad der får historien til at ske. Det handler om menneskets, personers betydning i historien i forhold til underliggende strukturer og interessekonflikter. Så det betyder meget. Kan du så komme med eksempler på nogle emner, som først er kommet med i de nyeste Danmarks historie? Jamen der kan vi jo for eksempel vende tilbage til kvindehistorien. Fordi der kom en bølge af interesse for det felt i 1970'erne. Og hvorfor det? Jamen det hang så sammen med omfattende
politiske, sociale, kulturelle forandringer i netop det årti, og ikke mindst jo kvindebevægelsens fremvækst. Så der blev ligefrem skrevet en særlig Danmarkshistorie, specielt om kvinder, altså den her kvindfolk. Har der så været masser af kvinder med i historien siden da? Ja, altså der er afgjort kommet flere kvinder med, og allerede fra Olaf Olsens 16-binds Danmarkshistorie, som vi talte om her. Ja, og så alligevel ikke. Så meget fylder de heller ikke. Måske blandt andet, fordi historien der på nær et enkelt bind udelukkende var skrevet af mandlige historikere. Hvad så med den seneste Danmarkshistorie fra Aarhus Universitet? Der har jo været flere kvindelige historikere blandt forfatterne. Jamen, det er rigtigt, og kvinderne er bestemt også med som del af den danske befolkning. Der er mere om kvinder, familie, køn og krop, men så meget har det måske heller ikke rykket, og der er relativt få navngivende kvinder med i værket. Og dermed får vi faktisk 2 historiografiske pointer godt belyst. Altså det ene, det er, at historikernes problemstillinger og vinkler, de kommer til at farve fremstillingen. Og den politiske historie fylder også rigtig meget i den her nye Danmarkshistorie, og det betyder, at kvinderne dermed forsvinder i høj grad. Og det andet er, at historikerne ikke bare er bundet af fagets konventioner, men også af selve genren. Og der er meget, der tyder på, at Danmarkshistorien er en relativt konservativ genre. Der er simpelthen bestemte ting, der skal med. Vi skal høre om Christian den 4's krige, og om enevælden, og om stavnsbåndet osv. Og det gør, at kontinuiteterne og lighederne på tværs af de meget forskellige Danmarkshistorier faktisk også fylder. Så ja, fra kongernes Danmarkshistorie til samfundets, men bestemt også ligheder gennem århundreder. Så hvad er moralen? Er det, at man skal huske, at der er historisk udvikling, også i den måde, man skriver historie på? Ja, helt sikkert. Altså Olaf Olsen, han citerede i sin tid et kendt udtryk, nemlig at hver generation skriver sin historie. Og det er rigtigt, og på mange måder er det så alligevel slet ikke radikalt nok, fordi det er jo ikke sådan, at alle historikere inden for en bestemt generation er enige. Der foregår masser af diskussioner og kampe om historien, og det er heller ikke sådan, at den ene generation bare bygger oven på den næste. Selvfølgelig gøres der også nye fund af kilder og arkæologiske spor, men selv de skyldes ofte af historikerne og arkæologerne. De retter deres blik andre steder hen, ud fra nye interesser i deres egen samtid. Og derfor så kigger man andre steder hen og tolker anderledes. Derfor er der nu øget interesse for klima, for bæredygtighed og diversitet, også når det gælder fortiden. Vi kunne måske passende slutte med det nyeste bud på, hvordan Egtvedpigen så ud her på den seneste rekonstruktion fra Nationalmuseet. Ja, med crop top og udsigt til maveskindet. Altså jo klart baseret på de nyeste videnskabelige undersøgelser, men også præget af vores samtid og af den syn på køn og krop.